Et OL er noget helt specielt. Både som deltager, men også for det land, man repræsenterer. OL har en særlig evne til at skabe fællesskab, både globalt og lokalt. Deloitte støtter de danske atleter ved OL i Rio og har startet et projekt, der skal tænde fællesskabet i hele Danmark. Med 1000 km i hjulene og én brændende fakkel. Med en masse fantastiske mennesker og lokalsamfund, der giver os inspiration, glæde, velfærd, arbejdspladser, sammenhæng og lokal omsorg. En stor holdstart og en spektakulær hyldest til fællesskabet i 9 byer over hele landet. Du får sgu aldrig en bedre undskyldning for at feste på en hverdag.